Hej og velkommen til. I denne video vil vi gennemgå, hvordan du som kunde kan flytte dit aktiedepot til Nordnet. Du finder funktionen ved at kigge under tjenester og dernæst på flyt til Nordnet. Herefter kommer du til en oversigtsside, hvor du blandt andet kan læse om, hvordan du flytter din værdipapir til Nordnet. Her kan du finde links til inspirationssider, Nordnets indeksfonde og investeringsguide. Og i bunden kan du finde spørgsmål og svar på ofte stillede spørgsmål. Hvis du vil flytte værdipapir fra din nuværende bank til dit depot i Nordnet, kan det gøres via tre steps. Hvis du endnu ikke er kunde hos Nordnet, skal du først åbne et aktiedepot. Det gør du ved at klikke på Åbn et aktiedepot. Men hvis du allerede er kunde hos Nordnet, kan du springe det step over og spole frem til step 2, hvor vi vil gennemgå, hvordan du kan sende en online overførselsanmodning. Hvis du skal starte med at oprette et aktiedepot og dermed oprette dig som kunde hos Nordnet, så kan det også gøres nemt via din smartphone. Alt du skal gøre er at downloade Nordnets app, og så er proceduren ellers helt den samme. På Nordnets hjemmeside kan du under videoer finde en videoguide, som hjælper dig med at oprette en bruger via Nordnets app. Når du har oprettet et aktiedepot, kan du her på oversigtssiden lave en online overførsel af dine værdipapirer i din nuværende bank til dit depot, som du allerede har eller lige har oprettet i Nordnet. Vi klikker derfor på Flyt dine værdipapirer. Først skal vi indtaste en række kundeoplysninger som fornavn, efternavn, CPR-nummer og e-mailadresse. Husk, at du også skal udfylde dit depotnummer, som du har hos Nordnet. Herefter skal vi vælge navnet på det pengeinstitut, som aktiedepotet skal flyttes fra. Hvis din bank ikke findes på listen, kan du klikke her og derefter indsende en blanket via dit depot hos Nordnet. Herefter skal vi indtaste depotnummeret på det depot, der skal flyttes. Hvis du ønsker at flytte flere aktiedepoter, kan du tilføje en række mere ved at klikke her, og derefter indtaste depotnummeret på et andet aktiedepot. Hvis du fortryder, kan du slette rækken igen ved at klikke her. Derefter skal vi vælge, om vi ønsker at overføre det hele eller en del af beholdningen af værdipapirer. Hvis du vælger at overføre dele af din beholdning, så skal du være opmærksom på, at deloverførsler ikke anmodes elektronisk i bankernes overførselssystem. Derfor bliver du bedt om at angive kontaktinformationer på din rådgiver hos din afgivende bank, så Nordnet kan fremsende en anmodning. Dernæst skal du også angive navnet på værdipapirerne, fondskoden og antallet af værdipapirer, som du ønsker, der skal overføres. Hvis du vælger at overføre hele beholdningen, så skal du være opmærksom på, at hvis der er nogle værdipapirer, som Nordnet ikke kan tage imod, så vil de blive returneret til din afgivende bank. Hvis du er usikker på, hvorvidt Nordnet kan tage imod alle dine værdipapirer, så kan du angive dem herunder ved at svare ja til, at Nordnet må undersøge følgende værdipapirer inden overførsel. Herefter skal du så også angive, hvilke værdipapirer, som du ønsker, der skal overføres, ved at oplyse navnet på værdipapirerne, fondskoden og antallet af værdipapirer. Til sidst skal vi vælge, om vi ønsker, at en overførsel af afkast eller kontantsaldo skal være forbundet med depotet. Vi svarer ja og indtaster herefter konto og registreringsnummer på vores Nordnet-konto og konto og registreringsnummer på vores afgivende bank eller børsmæglerselskab. Når alt er udfyldt, trykker vi på signer, og så skal vi bare vente på, at Nordnet klarer resten. Når Nordnet har modtaget de nødvendige informationer fra dig, anmoder vi straks din nuværende bank om at overføre din værdipapir til dit Nordnet-depot. Du skal regne med, at ekspeditionstiden afhænger primært af din nuværende bank. Lige så snart vi modtager værdipapirerne fra din nuværende bank, vil de med det samme blive bogført hos os. Nu har vi gennemgået, hvordan du kan flytte dit aktiedepot til Nordnet. Så er det sådan set bare om at komme i gang. Tak fordi du så med.